alle sammen. I dag skal vi lave 4 timer i en bil. Det bliver sygt sjovt. Og vi tænker bare, at vi har taget noget musik med, og så tænker jeg bare, vi går i gang. Vi tænker lige, vi vender tilbage om cirka et kvarter. Hey, nu er det gået et kvarter, og vi keder os lidt. Vi har rundt rundt i bagagerummet, og så hører vi jo noget musik imens. Vi har mere med. Ja, nu har vi lige blevet hos mor med noget vand, og så har vi også Ellie med. Ellie, kan du sige hej? Hej. Se. Ja, det er Ellie. Det var Lisa. Nogen ved nok godt. Hvis man allerede følger lige fra starten, så ved de nok godt, at det er hende. Yeah. Så de sådan noget lorte på med nogle videoer og sådan noget. Yeah. Og så så vi viste vores hus. Det der ligger den i stedet på vores kanal. Det gør vi da. Ja. Okay, den får vi. Men altså, det her det er sidste chance. Vi siger her, om en uge, der sletter vi den. Helt. Fordi det er noget pis. Det er noget pis. Den der video, jo, den er sygt dårlig. Ja. Sidste chance. Eller nej, lad os sige, den bliver gjort skjult. Så du skal huske. Jeg kan gå, David. Ja, det. Men så er det, at så bliver den gjort skjult til alle, så du skal skynde dig at sende den rundt til dine venner og sådan noget. Ja. Og så, hvis du har linket, kan du se den stadig. Så ja. Jeg kan ikke mærke hovedet. Jeg tror bare, at vi kigger tilbage. Nå, I har fået. Og skal vi bare kigge tilbage med et kvarter igen, eller hvad? Nej, måske lidt kort den her gang. Det var meget langt, det her til. En halv time. Nå. Jo, vi kigger tilbage på YouTube om en halv time. Okay. Men om en uge, der som sagt, at vi har den gjort skjult, den video. Vi lige skrevet til os mor, please, om vi må få noget vand. Hun har ikke svaret nu. Men så ses vi bare lige i noget tid, ikke? Ja. Så vi om en halv time. For jeg har det nok ingen tid, men vi ses om noget tid. Ses! Hey, nu leger vi bare lidt med Ellie og sådan noget. Der er ikke rigtig så meget at se til her. Ja, vi keder os lidt. Ja, nej, det gør vi egentlig ikke. Jeg tror allerede, der er snart gået en time jo. Og vores kamera er snart ved at gå ud. Det er jo bare perfekt, mand. Ja. Så filmer vi om en time. Vi filmer når der er gået en time. Ses. Så er der gået en time. Ellie er gået. Ja. Vi keder os lidt, og vi tænker lige, vi ved det ikke. Nu tror jeg bare, vi bliver siddende i de sidste 2 timer. Kommer virkelig til at kede os, mand. Skal vi sætte musik på igen? Ja, vi sætter musik på igen. Vi må snart gå ud af den her lille bitte lørdag. Her skal gerne bippe om lidt. Vi går ud om lidt. Så må vi kraftpatte ventende gå uge. Og det her, shit, det var lang tid. Vi keder os. Der er jeg forstrukket sin vind igen. Det værste er, at vi skal i storcenteret snart. Vi har så meget opvarmning. Vi har en forlængerledning. Vi brugte næsten så lidt tid. Vi har nemlig højtaler stående her, vi brugte i starten. Men så skiftede vi højtaler lidt. Henne er sådan noget, brugt powerbank og sådan noget. Fordi telefonen var ved at gå ud. Så shit, hvor vi keder os, mand. Og hvis det jo den kommer ud på 3 kanaler. Normalt er den måske kommet ud på 2 eller kun 1. Den plejer altid at komme ud på min egen. Og så plejer den at komme ud på de seje brødre mange gange. Og så, ja, så har Lukas fået sin egen kanal jo. Og så må den også komme ud på. De kommer alle sammen ud mandag. Tjek lige min ud. Tjek lige Lukas' ud. Vi skal nok lige lægge et eller andet. Vi skal nok lige gøre et eller andet, så du kan se det. Så vi skal nok lægge en kommentar på os. Vi får et eller andet op på skærmen lige her i slutningen med, hvad hans kaldenavn er, som I skal søge på. Så søg på det, der kommer op på skærmen lige nu. Vi har 3 sekunder. 3, 2, 1. Okay, har I gjort det? Subscribe og like lige. Og ses. Hej!